Ja. Så Raspo han kan komme til. Hvorfor er jeg kommet i et nyt skin, mand? Der er heller ikke, jeg sidder der. Jeg står der. Okay. Nu vinder vi, fordi vi hopper der. Altså, der er en, der lander på den der, og så er der 3 andre, der kan lande på de andre. Lander. Det er svensker der! Ja, svenskar där lämnar väst. Hej, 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 King Knut! Här är mycket folk. Hej, Amita Putta! Fitta, jävla fitta! Jag köpte ditt äckel. Jag köpte Jag det. hörde någon säga jävla fitta där. Nej, der er sin dør. Nej, rolig. Vi er bare fra Danmark. Det er ikke så slemt. Break in, mand. Der er folk her. Han er en del til mig her. På mig. Rap. Ej, der. One shot, Jeppe. One shot. Han down. Down en. Prøv at se, om jeg kan finde på dem. Der er ikke nogen af jer, der er i nærheden af mig, vel? Jeg har en downet. Jeg har en interrogator, boys. Jeg holder den. Jeg er bedøvende. Tror du også AKU'en, eller hvad? Hvad? Tror du også AKU'en? Kan jeg få Jeg er den interrogator. Kan I se noget? Ja, der er en med mig her. Der er en med mig. Godt sgu en AKU. Så tag den der. Nej, det tager den der, ja. Nej, jeg har ikke nogen AQ. Jeg har en bomb drone, jeg lige kan sende. Drenge! Der er 2 herovre. Kamikaze! Jeg er langt væk. Drenge! Der er en, kan jeg penge? Jeg kan ikke penge. Der er 2 lige over, men... Jeg bliver længere fremme. Hvordan kan han ramme Længere mig? fremme på huset. Der er en på mig nu. Der er en på mig nu. Der er 2. Jeg hits. Jeg fik lige skid. Crack den. De begge to inde på Fluffs hus. Der er ikke en downet en. Eller Emils hus. Er der en, der kommer op på taget? Ja, jeg kommer nu. Jeg har downet en lige ved siden af dig, Emil. En mere på mig. Ja, flot. Han er ikke engang crack, mand. Han er sus. Vi kommer nu. Fik jeg ham der, jeg har nakket? Det er der. Det er rotte. Oh my god. Kamikaze! Der er drenge! Nej, men jeg var bare presset, mand. Det lød griner. Der ligger en throwing knife her, Emil. Der er en kniv. Det er dig, Fluff, hva'? Jeg fik chok. Jeg skulle da i gang med at åbne de der. Jamen, jeg troede sgu, du var død. Nej. Drenge! Ringer her i aften. Ja, jeg fik en anden. Jeg kan lige også snakke den herovre, så. Jeg fik en LMG. Er det så sådan en form for scavenger, eller hvad? Hvordan er det? Ja, det tror jeg, det er. Så fordi vi får penge. Og våben. Og vi kan få alt muligt. Det er simpelthen løgn. Drenge! Hvordan indstiller du der? Nå, Fluff, så ikke så godt at have sådan en god SMG, når jeg kunne bruge sådan noget, hva'? Okay, prøv at høre. Den der STB, den er fuldstændig broke. Close. One, downet, lige på skinnerne. Fuck, der er mange derude. Ja, jeg er sammen med Beef. Vi klarer den. I'm dead. Downet. Der er hold på mig. Hvor er de sidste? Der er ikke hold på mig, men det kan blive... Der! Nej, fucking shot. Her. Nej. Fuck, den er god ny SMG der. Nå, Der er en til! Nu. Åh! Nej, han kan se mig hvor igennem. Nej. Undskyld mig, hvordan fuck skød han mig så hurtigt? Ja, jeg er død. Sindssygt, jeg er død til slushy egentlig, Olli. Hvad? Jeg er død til slushy. Olli, det er sgu dig og mig, mand. Beef, han er Hvad er du, pis. Jait! Tog jeg højre? Ja. Jeg havde pistoler løst. Det der! Crack. Fik en. Han står i en modsat side. Jeg er Semtex, er du klar? Ham her. Cracket. Har du det? Jeg melder ham.
Det gør jeg ikke, jeg fik ham. For det er simpelthen ved at spille det gode gamle MV jo. Ja, fuldstændig. Rent tax. Hvor er du egentlig spawner han? Hvor er vi landet henne egentlig? Vi spawner hver vores ende med mappet. Fuck! Jesus. Skal jeg ind i midten så eller sådan noget her? Okay, Ja, jeg skal det. Fuck, hvor nær er det egentlig? Der er safe cracker her. Kan vi tage den? Nå, jeg er jo teammates, så her så kan I spawn bag jeres ende. Ja. Den nye SMG der, den er altså vanvittig. Og lidt Ja, den nye. Vanvittigt. Endnu vanvittigere. Den er mere vanvittig. Anyway, the winner. Van Wiener. Endnu mere vanvittig. Water deck. Water wiener. Water wiener. Vashnef. Ja. Og nu Emil. Gå bedre. Det var lige før, jeg tænkte, jeg havde glemt at trykke space der. Ja, eller hvad? Gør lige over hende den. Du kan tage dem begge to godt. Jo. Se, hvad var der for mig? No flop. Så du dengang, man. Ej, jeg blev ledet op. Nå, okay, så er det okay. Så går det lige! Jeg ownede dem. Say everyone for me, please. Det er lige før, vi skal næsten købe Lotus. Det skal vi da. Altså, er du døv, eller hvad? Jeg gemte også en til dig. Du så sgu da tog det hele. Hvad mener du? Jeg tog en gasmaske. Du tog sgu da... Der ligger en våben lige der. Der ligger en våben lige der. Hvad mener du? Ligger lige der. Du kan bare se det, så hører jeg bare op. Snap, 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 snap. Jeg har Så bliver det bare taget samlet op, mand. Hvad fuck mener du ikke? Farmand har taget den. Nam, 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 Nå, vi mødes herovre. Hvor er der bare? Nej, vi mødes herovre på den her penge. Jamen, vi kan lave flere nu. Ja, det har taget dem, men vi kan lige mødes derovre for gode våben. Jeg er så træt. Jeg får endelig råd til mit våben igen. Det skal ske hver gang, så får en 5,45. Altså, jeg stopper med at spille det. Du kan få den her. Er du for gammel? Nej, jeg har okay våben. Jeg var lige at brokke mig. Det er god den dag ellers. Ved du, om det også er god? The stick in your mouth. Oh. Wow. Jeg går også efter den der buy-ting, der jeg vil gerne have mit våben. Stand på. Emil gør det også. My man. My daddy. Wow. My neck. My crack. back. Hvad? My crack. Oh my god. Again with the crack talk. The cracking talk. My crack. Og My det crack. er jo bare My de crack, her, my det er jo crack, bare de my. her, man skal lave jo, altså. Det er gået op for mig, at jeg ikke har råd. Spørger jeg please? Du har ikke engang råd med alt det, jeg giver dig. Du er færdig i branchen, men. Jeg kan Du er ikke færdig. Jeg kan Jeg lægger penge herinde, fuck for rart. Ja. Men er der smukket My derinde? man. Næ. Det finder du aldrig ud af. Nå. Næ. Næ. Skal vi have en UA, eller hvad? Jeg har lagt til UA der. Den er god, den her. Jeg bruger alle mine penge på en UA. Jeg køber UAV nu. Så fik vi lige vores penge. En masse penge. Her. Så må jeg have som secondary. Jeg har næsten 20.000. Sådan der, Peter. Der er en ny herovre for drengene, de der, så jeg tager den lige. En bounty. Jeg bounded det. Ja. Hvad ligger den? Hvad? Den her? Nej, what? Pinde. Der. Shit, de er svære at se, mand. Ja, det er sådan en lille lorteblok. Ja, det er sådan en lille børne-iPod, der ligger, mand. Jeg spiller Baby Shark. Jeg har altså prøvet at rulle M4 igen. Jeg har lavet lidt om på den. Lidt mere, lad mig komme og smække dig. Loader nu. Kom, lad mig smække dig.
Og man kan når man kun købe en UAV på den her buy, eller hvad? Ja, der er sådan en timer på. Det er også meget fedt. Og med en masse penge, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal bruge dem på. Hvad er det for en penge, det her? Altså. Men det er sgu da meget fedt nu, når vi ved, hvad vi skal gå efter. Bare gå efter de der money. Ja, de her pengekasser der. Ja, så er der våben. Det er igen sådan, altså det er sgu meget fedt, at hvis du gerne vil, hvis du vil have et våben, så skal du fandme også yde for at få det. Du kan ikke bare lige lidt loot til første sted, du kommer hen. Ja, præcis. Og vi har mange kædes egentlig. Sensor here. Hvad foregår der? Okay, vi er close nu. Ja. Han løber. Så Emil, hygger du derovre? Ses det her hus, ikke? Ja. Hvor fanden kan komme ud et sted? Vi er langt på boundyen, Emil. Precision. Vil du løbe over af? Ja, er det ikke bare... De er allerede derovre. Skal vi tage den der crosser der? Hej, Stevena. Rosser. Crosser. Og så... De tager vandet, gør de ikke? Det tror jeg. Lige herude, Matt. Med det hele. Det venter med skud. Kun sukkeren ham indtil videre. Han har ramt rigtig meget. På bagsiden, på bagsiden. Ja. Hop ud. Ligger. Nice. Oh my god, de er mellem bygningerne. Jeg tørker dig nu. Nej, du skud! Nej! Ryggen. Men hvordan døde jeg insta? Hvad fuck? Jeg blev ikke engang downet. Jeg tror, man kun kan blive downet en gang. Og whack? Var det opfra, eller hvad? Kom lige. Nej, nede. Undskyld, længere nede i gaden. Lige her, løber ind nu! Ind ad døren! Watch for threats. Han er gået ovenpå. Jeg er ovenpå lige nu. Han er gået op ad trappen her med mig. Jeg har mange penge. Hvad foregår der, mand? Ja, han er her. Oh my god! Hvorfor? Han var Emil. På mig. Down up, nice. Vi fighter 2 forskellige. Min. Masser af penge, kom her. Ja, det var mig, der stjal alle pengene fra. Det var meget rart. Det er lige før, jeg skulle prøve at se, om jeg kunne komme over og res. Nej. Ja, det er samme vej, jo. Nej, fuck. Han er bedre derovre. Jeg er også overblind derfor. Jeg også. Jamen, det er jeg ikke. Nå. Så bliver jeg lidt dårligt svidt over selv. Nej, det gør ikke noget. Det er min kæreste, han er også overblind. Så Jeg er også talblind. Og han har lige købt den. bare, er du ikke bare blind så Nej, egentlig? jeg er ikke talblind. Nå. Så kommer Emilie med begge dæk og lige flækker 2 rives, hvor det er varmt det der, seriøst. Og Den var jeg død hen, du herovre. Er han herinde nu? han løber om på bagsiden, Tagget. Cracked. One i lommen. Den store... Jeg ser det. Downet. Jeg tror. Okay. Det er ærgerligt, at vi kom for sent. Ikke at du kom hen, men... Vi kom for sent. Det er vel en UA til. Men det... Og I har selvfølgelig fået jeres våben her, ikke? Jo, jeg har lige fået dem. Jeg har lige hentet dem. Vi kan købe UA nu. Vi kan ikke købe UA nu. Skal vi ikke dele dem lidt ud, så? Nå, det var dem alle sammen. Det får man lidt her. Er en bounty mere, eller hvad? Hvis mod cirklen skal okay langt. Jamen, det Det er med, at vi bare skal tage en... Jeg kan bare Tag tage bouncyen og så tage bilen. Ja. Let's do that. Hvordan er den? Undskyld mig, er den ovenpå, eller hvad? Ja, jeg tror jeg. Ingen.
føler det er fedt nok, det der med, at man kan climb to roof, det synes jeg godt lide sådan Der noget. skal jeg forsvundet, er den ikke der? Nej, det synes den ikke. Nej, jeg tror ikke, der er nogen, der er sådan rigtig Der er også en her, hvis der er. Jamen, så er jeg sat den. Ja, så er det fedt, at man kan bevæge sig så meget i bilen. Er du sindssyg, Mik? Du jeetede, mand! Yeet! Det er bare fløjt, du var. Shit, der var penge, mand. Der er sådan en helikopter der. Og bare lidt brændstof her. Fuck, hvor griner man bare kan stå op i den, mand. Det er fedt, man kan kravle så meget rundt i den. Man kan kravle op på den, og man kan sidde og Ja, lige og sådan noget, ja. Skal vi bare holde dem herovre fra? Man kan lave en solid drive-by. Ja. Jeg skal tage Sæt Sim dem herovre. op. Ja, sæt dem op. Åh, Jeppe! Oh Jeppe! Ja, sorry. Jeg glemte, der var hul. Jeg kunne ikke komme ud af bilen. Jeg hoppede ud af bilen, mand. Midt er. Jeg troede, jeg skulle dø. Shit, jeg har lige glemt, der var kæmpe stort hul midt i det hele. Ja, noget kraftet mig at hoppe. Eller. Jeg bare se, hvordan de tog det. Ja, jeg var ikke glad for det, mand. Der er det først udlagt mærke til, at ens mand egentlig har en backpack på, når man så en backpack op. Nej. Der er det, jeg ikke så før. Vi kan stå heroppe og holde den. Kan I se? Ja, lige det var her, lige her. Ja. Moving this way. Der er også en der, dreng. Skal vi ham op, eller Ja, hvad? fuck, han er langt væk. Ja, men han står... Jeg tror ikke, han er på samme hold. Jeg er klar til at beam ham der nede Med zonen, i... han skal med zonen nu alligevel. Moving. Kommer der, så kommer han teammate herover. Ham er jeg også klar til at skyde. Bare skyde en eller anden. Nu kan vi bare skyde. Moving this way. Cancel that. Crack det en nede. Downer en lige nede. Downer en hernede. Downer en lige der. Position ind på vej. Nej. Der er en lige her. Han var ned, han er med om bagved, han er med om bagved. Sniper! Ups, Ned det til var god. højre. Ned til højre. Lige hernede. Er der sniper? Det er løgn, dreng. Er det ikke sådan, mig? Jeg tager ham. Requesting close air. Target. Der var nogen, der havde fjernet. Vi spillede lægget, ikke det, der skete? Og det var bare den der fucking næse spray med næsen på mig, man. Shit. Den op her. Nej, der. Life ping. Crack. Nice. Team wipe. Hold da, det var. Er der ikke flere? Jeg fik team wipe. Der var ham oppe, han svøvede over til, Ja, over til højre. ja, Oppe fordi her. det var ikke samme hold. Fire state adapted. Buy station prices are adjusted. Yep. Bandjort. Ja, jeg har en bomb drones. Du får fyre op med den drone der, eller hvad? Enemy UAV active. Ja, ja. Fuck det, UAV. UAV boys. UAV. Somebody got it. Somebody come get her, she dancing like a street. Ja, lige her. Nej. Ja, han er knækket. Please. Der var moden. Der, han er lige der. Money. Fik ham. Jeg kan komme op. Fuck, han rev bare mit ansigt af. Jeg har ikke fået... Det lød som om, at det var... Teamwipe. Ja, det lød som teamwipe. Jeg fik ikke teamwipe. Nej, det lød som teamwipe. Jeg tror ikke, at du får at vide. Nå, det plejer... Jo, du plejer at stå ved siden af, når du nakker dem. Ja. Kommer helt højt hernede på broen. Jeg er på vej. De krydser broen. Der er en lige nede venstre hjørne. Han har set mig. Ja, han har set os. Er det på broen, eller hvad siger du? Ja, det kommer lige at komme over broen nu. Lige på den anden side af broen. Nå, mod os, på vores side. Ja. Det var der. Tagget, crack, downer, let's go. Downet, nice. Hvor downet? Hvor? Skyd igen. Close broen. Hvid bil broen. Target marked. Request fire vision. Tagger der noget. Jeg tror, den er god, den der airstrike. Hvid broen. En, der flyver væk. Nice, der er... Herovre. Moving. Jeg kan ikke ramme ham. Han løber på den anden side af broen nu. En knækket. De ved godt, jeg er i luften, dreng. ærgerligt. Der er en. Den er ikke god på lang afstand, den her. Jeg kan ikke lige bag den der live. Eller den her. Ja, okay, de sniper. Oh, shit!
Hold mand, jeg kommer til at så dårligt lige om lidt. Det er nu, vi næsten skal push. Fuck, ja. Bare kryds videre over. Længere ned. Jeg er død. Ja, jeg er død. De kan ikke ramme. Vigtigt. I antal i stedet for, Fluff. Hvad? Sig, hvor de er henne i stedet for. Jamen, jeg er fløjet væk. Jeg har ikke kigget. Hvad? Gas is closing. Get to Står lige på kanten her. Vi var også dernede. Ej, jeg tror forkert, Der at er næsten ikke noget skud. Jeg har næsten ikke noget skud, mand. Der er stadig loader derovre, hvis du er her, Jeppe. Hvis I skal nå at rest, så er det derovre. Downet! Let's go. Jeg går efter res. Stop. Jeg har dig, brother. Kan du holde den, Fluff? Stop. Nej, man. Jeg kan prøve. Grabb, vi kommer få en grabb. Han ligger lige hernede. Jag ser dem inte. Ish. Men det kommer komma en grabb. Från mig, ja precis. Downet en. Der er jo noget. Jeg løber altså lige med Ollie her, Fluff. Han är på min sida. Ja, han kommer pusha. Håll bara. Det er fucking fedt, de har fået det der dive ind igen. Jamen, jeg kan høre dem snakke, men jeg kan ikke rigtig færdiggøre. Jeg løber bare videre. Er du sindssygt taggen, den er god på en mellemafstand, men long range, der er den pis. Brother, det er lige før Trigger, du skulle købe... Jag vet inte, alltså han Ja, var ja, precis här. Åh, der var UFC. Det the molly. Jeg tror godt. Jag tror att det var- Det ved jeg ikke. Jeg har durable. Jeg skal bruge noget hjælp, lige om, når I ikke har tid. advised. Jeg er de er stadigvæk det samme sted. Kan du tage noget til loader, ikke? Jeg slænger Jeg M4 lige ved den loader. Jeg blev snipet 2 steder fra. Herover blandt andet. Han er downet. Ham der snipede dig. Nej, altså sindssygt. Der er jo flere. Det er fuld team. Ja, helt holdet der. Helt holdet på ping. Live ping. Der er helt Crack holdet. den ene. Crack den anden også. De går helt amok. Back to one shot, Fluff. En død. Jeg pusher. Han är så jävla död. Skyd mig fra kanten igen. Fy fan. Hernede. Ja, jag måste sticka. Færdig, Finn. Du er færdig. Død. Team Der wipe. kommer et helt hold på os. Lige ved siden af mig. Lige ved siden af mig er der et helt hold. Der er du tæt med. Skal op her. No. Jeg kan høre, de snakker. Gas Det is var sådan. inbound. Ja, han løber lige lige for ned. mig. Ja, jeg kan se. Giv mig 2 sekunder, så har jeg high ground. Downet en. Fragger en. Vi er down 2. Vi er down 2. Only settled. Fik dem. Team Nice. wipe. Let's go. Nogen længere oppe. Hvor er det varmt. Vi har et hold heroppe. Her. Ja. Heroppe har vi også et hold. Jeg pusher herover. Light mark. Kun tre hold. Det er sidste 2 hold, gutter. 2 hold. Jeg pusher tættere på. Hvad får du plates? Ja. Ja. Charges med. Vent. Nej, der er Satchel her. Sindssygt. Nej. Glad. Jeg tror, vi er meget svag for de andre. Ja. Der skal vi prøve at rotere langt højere. eller hvad? Ja, vi skal bare ind. Bare et hold heroppe også før, gutter. Her. Ja, jeg løber her. Moving. Nej, undskyld, det er en fugl. Fuck mig, mand. Advise you To move to sec, safe Fluff. zone now. Der er slås, kan du høre det? Jeg går bare Ja. ned. Jeg går ned i ridgen her. Skal vi bare prøve at pushe langsomt den med zonen? Ja, de skyder op i huset, ikke? Her, det ser ud som om, der er nogle skud herovre. Der. Ja. Markeret. De er overholdt. Vigtigt, teamwork. Shit, jeg fik et chok, mand! Sidste hold er deroppe. deroppe. 2 sec, Fluff. 2 sec. Nej, det er forkert vej! Right up. Vejen lige frem Ja, her. jeg kan ikke ramme ham. Min skyder ikke langt nok. Det er fint. Jeg dør. Gas is closing in. Nej, jeg er stået her, tror jeg. Vi kan ikke pushe her. Og lige... jeg er død. Jeg er færdig. Ærgerligt. Nej, måske, Jeppe. Jeg er måske i safe. Jamen, kan han ikke se dig? De pusher mig. Ja, de pusher mig. Pusher Ollie. Alle dem. De er fuldt åbne. Nej, herfra. Du har ham, Emil. Har den ene down derovre. Han er død, den downede er død. Der er en mere, samme sted. Her, lige her. Okay, det er en tilbage. Sidste er tilbage. Han er lige dernede. Han er helt på Stunner. Der! Hvor det varmt. Let's go, man.
får vi endelig lov til at se den her scene, mand. Åh! Nice. Hvor er det vigtigt. Yeah! Edge. Så er det min lyd kottet ud. Nej. Tykke var det. Og det lyder som om, der må være Fabi, mens jeg skrev på den der. Du er medic, mand. Let's go. Jeg er medic. Sådan, let's go. Sniper, jeg har bare ikke haft en i hånden. Nå, long range kills. Let's go, mand. The survivor. Let's go, Emil. Og Jeppe. Nice. Please. Og også Jeppe var også med. Nej. Jeppe, han Hvor er de fedt, var, Jeppe var tech support. Fuck, jeg gad godt at se alle de Text forskellige support. titler, man kan få. Ja.